Det eneste problem, vi som synes, kan være, at vi ser ikke så godt. Nej. Men det kan de seende så. Til gengæld er vi dygtige roere. I det her regi bliver jeg kaldt Kajak-Kim. Det er så nemt at sige, nå, det er dig, der er Kajak-Kim. Og fordi at vi vil godt have spredt budskabet omkring mig og kajak så meget som muligt. Det er fantastisk. I starten var jeg selvfølgelig nervøs, også fordi jeg selv er meget synshandicappet. Man er fri på vandet, og de er kaptajn på deres egen kajak. Det er en af kajak, de roer alle sammen. Vi har også 2 kajakker, men det gider de faktisk ikke. De vil gerne selv bestemme. Og der er en kantsten, der kan komme en bølge, så vælger de i vandet, så laver vi en markeredning, og så er de oppe igen. Den frihed synes de er skøn. De blinde roere er meget, meget dygtige. Og når man fortæller dem, at du skal holde sådan her på gejen, eller du skal gøre sådan, så gør de det. Fordi de i hele deres liv har de været vant til at få hjælp og søge hjælp af andre. Og når de så får hjælp, så gør, hvad der bliver sagt. De hører meget efter og koncentrerer sig meget. Og så synes de, det er sjovt at drille også, når man kommer dertil. Men som udgangspunkt, så er det nemt, og det er hyggeligt, og de er gode til det.